Skal vi spille rock, eller hvad? Det der. Vi er med til Ø-lyd på spillestedet Kansas City i Odense. Det er vores første event, det her. Så vi er sindssygt glade for, at der i hvert fald var nogen, der havde lyst til at være med. Jeg sanger. Og jeg er ligesom mig selv, altså jeg er ikke vant til at spille sammen med andre. Nej. Så det er meget nyt for mig, det her. Kulturregion Fyn vil gerne understøtte det musikalske vækstlag på øen. Prøv bare at starte på en F, så ser det ikke passer. Så derfor har de taget initiativ til en række workshops, hvor musikere kan møde hinanden, og folk, der er professionelle, involveret i musikbranchen. Det er et samarbejdsprojekt, som ønsker at styrke det musiske vækstlag på Fyn igennem nogle workshops og events, som kan være med til at skærpe de kompetencer og de redskaber, der skal til for ligesom at komme igennem med det, man egentlig brænder for at lave. Det første skridt i projekt Ø-lyd var en bandjam dating workshop, hvor de tilmeldte vækstlagsmusikere blev sat i grupper med musikere, de ikke kendte i forvejen, med den opgave at skabe et stykke musik sammen. Dit netværk er bare vildt vigtigt, hvis man gerne vil have åbnet nogle muligheder og åbnet nogle døre. Og det er så også det, som hvad kan man sige, den her bandjam dating handler om. Det er jo grundlæggende et networking event, hvor musikere kommer til at møde hinanden på kryds og tværs, som ikke kender hinanden på forhånd. Og så har vi jo så inviteret nogle branchefolk ind også, for ligesom at få skabt nogle relationer imellem vækstlagsmusikerne og den professionelle branche, som de på en eller anden måde gerne vil ind i og være en del af. Ikke? Jeg arbejder med noget, der hedder sun mode og noget, der hedder rain mode. Er der nogen af jer, der kender det? Det handler om, at man bare lærer kreativiteten flyde. Men simpelthen ligesom folk, der maskinskriver. I kender godt det der, hvor man sætter sig ned, og så skal man skrive en tekst. Og så skriver man bare alt, hvad der kommer i. Køb 2 liter mælk, spis en stor kiks, et eller andet skørt. Ø-lyd er kommet til verden i et samarbejde med spillestederne Posten og Kansas City i Odense, og så Harders i Svendborg. Det er en del af vores forpligtelse som regionalt spillested, men vi gør det også med helt hjertet, fordi vi synes, det er ekstremt vigtigt, at det bliver stimuleret på den rigtige måde, så vi også får de nye store stjerner på den store scene på Posten. Og de tilmeldte musikere var en skønsom blanding af talenter, der har siddet og arbejdet alene med deres musik hjemme og har lagt det ud på nettet. Og så nogen, der er med i banen, så har prøvet at være ude og spille. Den professionelle musikbranche er altså virkelig blevet sådan lidt et lukket område. Altså, der er meget den der følelse af, at jeg er selv musiker og har selv arbejdet rigtig meget og kæmpet rigtig meget for at prøve at få hul igennem. Og det er en meget tyk mur, der er blevet lavet efterhånden. Så det der med sådan at kunne sige, jamen hvis vi kan have fokus på Fyn, fordi det så det vækstlag, vi har interesse for, at kunne få skabt nogle relationer, så åbningerne allerede lidt er der, så er man rigtig godt hjulpet på vej. Fordi det betyder bare super meget. Og det er også derfor, at vi har nogle lidt, hvad kan man sige, nogle lidt større spillere med inde. Fordi det er også dem, der kan trykke på nogle knapper og skabe nogle muligheder, fordi de har allerede det netværk, der måske skal til for at kunne hjælpe en vækstlagsmusiker videre. Men det kræver også, at de møder hinanden. Og det er det, vi ligesom prøver. Vi prøver at bryde den der barriere imellem vækstlag og professionel musikbranche, så mulighederne ligesom åbner sig lidt bredere op. Ikke? Bandjam-datingen på Kansas City var som sagt den første workshop i projekt Ø-lyd, og stort set alle var mere end begejstrede over resultatet, hvor det på meget kort tid lykkedes at skabe noget sammen med nogen, man ikke kendte i forvejen. Det har været en udfordring, altså det der med, at man mødes og aldrig har mødt hinanden før, og så får man faktisk skabt noget kunst sammen på 2,5 timer, som vi kun har haft, som så udender et lækkert produkt. Jeg synes, det er en fed oplevelse, og det er et fedt rum, der bliver skabt til at lære og være kreativ i, som jeg synes, der tit mangler i Odense, for eksempel. Og derfor synes jeg, at det her event har været super, super godt. Vi skal helt klart gøre det igen. Jeg synes, det er super fedt. Jeg har selv fået lov at være med og har været oppe at spille.
vi oplever, at musikere begynder at netværke mere på kryds og tværs, begynder at få et bredere netværk og bruger hinanden. Og så samtidig med det, så kunne det jo også være enormt dejligt, hvis vi i længden kan se, at vækstlaget blomstrer, og der er nogen, der begynder at komme lidt ud over rampen. Det kunne jo være fantastisk. Det er jo ø-faktor. Yes!